Hej derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. Vi har simpelthen special edition i dag i den forstand, at i dag, der er det den første video, der bliver lavet med min nye telefon, min dejlige Samsung Galaxy S23 Plus, og jeg glæder mig til at se, hvordan mit redigeringsprogram og det ene og det andet, det er alle mine nørderier, hvordan det kommer til at hænge sammen. Og så er det også i dag, hvor vi har den årlige nytårstale, som på rekordvis er kommet til først at komme ud til jer dejlige, skønne mennesker her i marts. Så lad os endelig bare begynde. Traditionen tro, så tænder vi et lille lys for at mindes det gamle år og for at bringe held og lykke ind i det nye år. Og det er et genbrugslys, det her. Så jeg skulle lige til at sige, at det kan godt være, at der går lidt tid, før det blev tændt, men det gik jo meget nemt. Se, hvor det fint lyser. Og samtidig med, at det er årets nytårstale for 2022, så er det også, jeg tror, det er min længste nytårstale på papir i hvert fald. Den fylder hele 16 sider. Den fylder faktisk 17, hvis man talte den blanke side med, jeg ikke fik med, men pyt med det. Lad os bare komme i gang. Jeg skal lige sige på forhånd her i introen, at jeg har ikke øvet min tale. Jeg har bare brugt afsindssygt meget, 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 meget lang tid på at lave den her tale. Jeg tror, jeg har brugt 2-3 måneder på at lave den her tale og læse igennem og gjort ved. Men når jeg først kommer i gang, så kan vi også snakke om de punkter, der har været særlig svære for mig. Og skulle snakke om og skulle skrive ned og alle de her ting. Min tale for 2022. Kære alle mine dejlige og skønne følgere. Verdens og mit og 2022 har været et dramatisk fyldt år. Altså 2022 har været det, ikke? Nu handler talen nok mest om mit og 2022, men jeg har jo sådan lige en hvad skal man sige, jeg har jo altid en lille, også en tradition med lige at starte lidt udefra, før vi vender blikket indad, ikke? Ude i verden er der gået krig i Europa. Vi har fået en voldsom, og jeg udtaler det nok ikke rigtigt, men det er mig, så det går nok. Vi har fået en voldsom infektionskrise, og ikke mindst har vi fået en ny regering, som var over en måned om at danne regering. Og det kan jeg stadig ikke rigtig komme over, men det er så en anden snak. Året startede ellers stille og roligt ud med, at jeg skulle stoppe hos Happy Helpers, da jeg efter lidt over en måned som ledig blev tilbudt job hos Gladsaxe Kommune, Gladsaxe Hjemmepleje. Men så midt i min vinterferie og Kenneths fødselsdag, så ramte krigen i Ukraine. Som om det ikke var kedeligt nok, at vi har fået covid-19 på vores vinterferie i Lalandia med 3 andre, der også var syge. Så skulle sorgen lægge sig over Europa for en tid, der efterfølgende betød støttekoncert og det seneste nye tilstande i Ukraine, som vi i dag heldigvis kan glæde os over, er blevet lidt bedre. Altså situationen, ikke? Og det kan man jo så tage, som man vil. Men i år er der også sket mange gode ting, som februar 2022, hvor min far endelig skulle flytte fra Næstved og ud til sin nye ældrevenlige handicapbolig i Roskilde ude ved Vindinge. Vi var 5 mennesker om en alt for stor selvflytning. Gud. Helene, Kenneth, Erling, min fars nabo og jeg selv. Og for ikke at gøre en lang historie kort, så er det første gang, jeg nogensinde kan sige, at jeg har været med til en tæt på en 24-timers flytning. Så det vil sige fra omkring klokken 6 om morgenen til omkring klokken 4 om natten dagen efter. Det var en voldsom omgang. Men det var jo, jeg vil sige, noget af det var nu også meget sjovt. Senere i februar skete der også spændende nye ting. Jeg startede i det nye job,
som jeg nu, som skulle vise sig at være det job, jeg ville komme til at være længst tid i. Nemlig mit job som praktisk hjælper, skråstreg rengøringstekniker i Gladsaxe Hjemmepleje. Igennem Gladsaxe Kommune, for det ikke skal være løgn. Nå. Mit job i Gladsaxe Hjemmepleje skulle vise sig at være et utroligt nyt og spændende job at være i. Jeg kom på en måde ind i en helt ny branche, uden selv at skifte branche. Jeg fik hurtigt lært, hvor rart det kunne være at have kollegaer at spise frokost med. Eller hvad forkortelsen for UT betyder. Og det betyder undertegnet for resten med mere. Ikke at det betyder med mere, men altså, som I har lært flere ting end det, ikke? Midt i marts, så tog covid-19 endelig sine store, klamme klør væk fra Danmark, og nedlukninger var hermed fortid. I april skete der helt klart et højdepunkt i år 2022. For første gang nogensinde skulle jeg til en koncert, og oven i det, så skulle jeg med min gode ven Kenneth, og vi havde en fest til Yamaha-koncert med den fedeste stemning, god musik og et par gode drinks. Ikke sådan, at vi blev fulde, men det var hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. I maj kom Erling og jeg endelig ud på den Aarhus-tur, som vi havde snakket om i 2-3 års tid. Vi havde en utrolig lang bustur til Aarhus, men havde til gengæld en fest med de bedste sandwich i hele Odder. Og ja, der er noget, der hedder Odder. Det er en by i Jylland, ikke så langt væk fra Aarhus. En times kørsel i deres tog i hvert fald. Her fik vi et par super gode limonader, og ikke mindst besøgt Magasin i Aarhus. Altså ikke i Odder, men i den tid, vi var i Aarhus. Men bag alle de gode oplevelser gemmer der sig problemer i overfladen. I april startede jeg et forløb også op hos en mindset coach, der fik til opgave at hjælpe mig med mit forhold til min kæreste. I maj begyndte mit hjerte at slå på den helt forkerte måde. De her to ting fyldte så meget i mit år 2022, at de her i min tale får lov til at fylde det, de skal, fordi hver en af tingene har lært mig særligt to vigtige ting. I maj til en sommerfrokost for personalet i Gladsaxe Hjemmepleje fik jeg det lige pludselig skidt. Så skidt, at jeg selv måtte fortælle en kollega, hvad jeg troede, at der skete. Jeg havde fået lidt for meget at spise den dag, og jeg havde sagt til min kollega, at jeg nok bare havde det lidt dårligt grundet overspisning og træthed. Men sandheden var en anden. Jeg havde jo overspist før, mange gange, og det viste sig, at jeg kunne blive lidt utilpas i kroppen og kunne få ondt mange mærkelige steder i kroppen. Men den forårsdag i maj måned til sommerfrokosten, ja, den var anderledes. Den her gang var det mit hjerte, der gjorde ondt, og ikke bare lidt, men vildt meget. Det føltes, som om nogen havde taget en stor hammer og slået løs på mit hjerte, som var mit hjerte en sten, der bare kunne slås på. Eller som havde det været et søm, man skulle slå ind i mit hjerte den dag. Det viste sig at være starten på 7 lange måneder med uvished om mit hjertes sundhed. Efter 6 måneder med mit hjerte, der gjorde ondt meget voldsomt i alt fra 10 til 2 minutter ad gangen, besluttede jeg mig for, at jeg måtte kontakte min læge. For nu havde han vel ikke bare atter en gang at sige, at det bare var stress. Denne dag i november måned fik jeg heldigvis fat på en uddannelseslæge, der tog mit hjerte, lunge, brystsmerter seriøst. Dagen efter var jeg oppe og snakke med hende, og vi blev enige om, at jeg skulle komme igen til en EKG
scanning for at se, om der var noget galt med mit hjerte, for at se, om der var noget galt med min hjerterytme. Og i mellemtiden skulle jeg måle min puls for at se, om jeg kunne have forhøjet blodtryk. Min EKG viste, at mit hjerterytme var normal, men grundet bekymring blev jeg viderestillet til en specialist. En hjertelæge i Holte, som skulle lave en arbejdstest og en ultralydsscanning af mit hjerte. Det viste sig at være to forskellige personer, så den ene skulle tage en arbejdstest, som er sådan en konstitutionstest, hvor man cykler rundt på en kondicykel med nogle elektroder på sig. Og ultralydsscanning, det var så ham, der var rigtig uddannet hjertelæge, faktisk. Og det viste sig, at jeg havde en god kondition. Jeg var dog ikke helt enig i det sidste. God hjerterytme, god kondition. Det var det, der ligesom kom ud af det den dag. Ultralydsscanning af mit hjerte viste sig, at jeg havde en lille blodoverlap imellem højre hjerteklap. Ja, og det er sådan lidt svært at forklare. Altså, hvis man nu deler hjertet op i fire. Nu kan jeg ikke huske, hvor de store dele sidder, og hvor de små dele sidder, fordi at jeg så det omvendt på skærmen nemlig. Men jeg fik set det, som de store sad heroppe, og heroppe, altså øverst, så de store sidder nok herinde. Nå, men det, der er vigtigt, det er, at i den højre side, her den store, her den lille, lige mellem de to, der er jo, hvad skal man sige, hele hjertet pumper blod rundt i kroppen. Men imellem hjertet pumper den jo også blod til hinanden, og i min højre side af hjertet, så den blodfunktion, der fungerer op imellem de to her, det største kammer og det lille kammer, så tættest på det lille kammer, sådan som jeg kunne se det, men i hvert fald mellem de her to dele af hjertet, der er en lille blodlokage. Ja, og det var sådan det, de fandt ud af, ikke? Jeg fik at vide, at der er 50% af den danske befolkning, der har det samme som mig. Men de er det færreste, der kan mærke det til hverdag. Og jeg er altså åbenbart en af dem, der kunne mærke det til hverdag. Og jeg så har haft så kraftige bivirkninger af det til at starte med, og så mange måneder frem. Ja, det kan jeg jo kun se et spørgsmålstegn ved. Imellem den her periode, så havde jeg faktisk også en ordentlig omgang stress, der kom. Men det kom så bare ikke i maj. Det kom i et sted i august til november. Og ikke sådan, at jeg gik fuldstændig ned med det, hvis man skal sige det på den måde. Men jeg var, skal vi ikke bare sige, at jeg var vanvittigt stresset den periode på grund af noget arbejdsmæssigt. Jeg fik lige pludselig flere borgere, end jeg var vant til. Så det lyder jo ingenting. Men til hverdag, så betød det en verden til forskel. Nu har jeg lært at deal med det. Og det med hjertet har jeg ikke rigtig mærket noget til i. Det er lang tid siden, det har gjort så ondt, som det har gjort der. Men jeg kan godt, jeg kan ikke huske, hvornår jeg har oplevet det sidst, men jeg kan godt en gang imellem få de her prik, hvis man kan sige det sådan. Men jeg har ikke oplevet det så slemt længe, som det var lige til at begynde med. Så heldigvis, så er det bare noget, man skal leve med, og det er ikke noget, som kommer til at have den store betydning fremover. Ikke udover, at jeg får at vide, at hvis jeg skulle få nogle af de samme gener igen, så må jeg gerne kontakte den samme læge igen, og så kan vi sætte på et omforløb. Nu vi har jeg ikke lyst til at gå ind i den her del, der handlede om den her scanning. Man kan jo sige, at jeg fik taget over flere dage-agtigt, fordi så bliver det en meget lang tale. Men det var sådan, ja, det var sådan de korteste træk, jeg kunne fortælle om, hvad det var, der skete. Terapiforløbet og forholdet. Og nu skifter vi lige emne, som I nok kan regne ud. I april 2022 tog jeg en stor beslutning. Jeg startede et forløb op hos en mindset coach. Mindset coach. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan finde ud af at sige det lige pludselig. Nu var jeg nået til et punkt i mit parforhold, der gjorde, at jeg måtte søge om hjælp. Jeg var træt af hele tiden at skulle skændes med min kæreste om jeg måtte dit og dat, og om hvorvidt jeg løg eller sagde ting på den rigtige måde. Kort sagt var jeg træt af hele tiden at skulle holde mig tilbage, eller ting jeg gerne ville, typisk fordi de var forkerte med mere, ikke?
Så jeg startede et 3-måneders forløb og forløb op hos en mindset coach med navnet Anita LNP. Og det var ligesom, det er bare sådan hendes mellemnavn og hendes efternavn, ikke? Så er der lige lidt reklametid i forbindelse med det her forløb, jeg har været hos Anita. Og det skal lige sige, at det ikke er sponsoreret, det er bare aftalt reklame, fordi at jeg godt vil nævne hende. Og så skulle jeg jo lige spørge hende, om det var okay, at jeg nævnte nogle af de her ting, ikke? Så hun har givet mig en accept på, at det er okay, det jeg skal til at fortælle jer nu. Bare så I ved det. Jeg hylder hende bestemt ikke ud. Tværtimod, faktisk. Jeg vil hellere rose hende, end at hylde hende ud, hvis man skal forstå det på den måde. Anita er en uddannet fysioterapeut og har via sin mangeårige arbejde med kroppen og mennesker en veluddannet og meget personlig tilgang og viden inden for sit felt. Jeg har faktisk for nylig fundet ud af, at hun har arbejdet, jeg ved ikke i forhold til det med at være fysioterapeut, men i forhold til de her forløb og arbejde med mennesker på den måde. Det har hun gjort i 13 år, så det er ikke bare sådan, når hun lige har fundet ud af i løbet af efteråret, det skulle hun hjælpe nogen med. Det har hun faktisk en ret så god erfaring med. Anita har altid været glad for at hjælpe andre mennesker, og en dag efter hun var blevet mor, besluttede hun sig for også at ville hjælpe andre kvinder på et endnu mere personligt plan. Så med udgangspunkt i menneskekroppens reaktion og drøm om at kunne hjælpe andre mennesker og mødre i at blive den bedste udgave af sig selv, gav Anita sig i kast med online mindset coaching. Det er alle de der engelske ord, ikke? De kan godt nogle gange snukke snude på min tunge. Og det er så kort fortalt om min nye tidligere coach, Anita. Og nu tilbage til april og 2022, hvor det hele startede. Det hele startede med, at jeg så nogle opslag på Facebook om at ture at være sig selv og gøre ting i dag og ikke i morgen med mere. Og en dag i marts besluttede jeg mig til at skrive til Anita, efter jeg havde læst, at hun tilbød online terapi i / rådgivning. Ja, perfekt til, når man ikke har så meget tid hverdagen. Ja, det var lige en undertekst, jeg lige skulle læse. For at høre nærmere om et muligt forløb, og om hun kunne hjælpe mig videre fra, hvor jeg var kommet hen i mit forhold. Heldigvis svarede Anita mig tilbage, og hun ville gerne hjælpe mig med mine problemer, / udfordringer, som jeg havde. Og det er også en af de der ting, som jeg skal øve mit hoved i, eller også skulle det på det tidspunkt. Det hedder udfordringer, og ikke problemer. I mit hoved hedder det så problemer, når det er store, og udfordringer, når det er små. Ikke? Men lad nu det ligge. Ikke? Vi startede med at snakke telefon sammen, og så fandt vi / jeg ud af, om der var et match. Forklaring følger. Ja, forklaring følger, det er der jo ikke, det er der ikke så meget i. Vi skulle lige snakke sammen og lige, du ved, lige sådan bare for en sikkerheds skyld høre hinandens stemmer og alt det der. Og den var god nok, at hun tilbød det, hun gjorde, og jeg var et virkelig menneske og alt det her. Ikke? Og så skulle jeg også høre hende om ud for de problemer eller udfordringer, jeg havde, om det var noget, hun kunne hjælpe mig med. Det ville hun gerne, det var hun frisk på. Og jeg hoppede simpelthen bare ud i det med begge ben og håbede på, at det kunne hjælpe. Derefter og de næste 3-4 måneder snakkede vi sammen over telefonen, cirka en gang om ugen. Vi blev enige om efter et stykke tid, at jeg synes godt om at have nogle opgaver fra gang til gang, som jeg skulle bringe mig videre i den udvikling, jeg gerne ville. Og opgaver, det var sådan forstået i et eller andet, jeg skulle nå at gøre til næste gang. Så det er jo ikke fordi, at jeg skulle sidde og lave dansk eller et eller andet i den stil, men altså sådan noget i den dur, ikke? Det var også en meget god måde at, hvad skal man sige, for at jeg kunne selvreflektere over de ting, vi snakkede om, og ligesom bare ikke, og ja, og den er god nok, og vi siger sådan og sådan, og du siger sådan og sådan, og ja, altså vi ved godt, hvad det er, jeg mener, ikke? Så man, de ligesom fik sat tankerne i gang, og det ikke var bare, mens man havde samtalen, men også efter, at det ligesom rykkede noget ved en. Og det gjorde det bestemt.
Så på den måde virkede de her opgaver rigtig godt for mig. Og når man tænker på, hvor mange gange jeg skal høre tingene, før de sidder fast, så var det også en meget anden god begrundelse for, hvorfor det var rigtig godt, jeg også skulle have de her opgaver. Ikke, ikke kun derfor, men altså bare så I forstår, hvor jeg vil hen med det. Ikke? Jeg husker stadig den første gang, jeg skulle snakke med Anita. Åh, her er jeg. Og de efterfølgende gange, den næste måneds tid. Jeg var så nervøs og så bange for at sige noget forkert, og hvor sur min kæreste han ville blive, hvis han fandt ud af, at jeg var begyndt at snakke med en fremmed om vores parforhold. Jeg stammede helt vildt meget de første par gange, og hvis jeg skal være helt ærlig, så var jeg også lidt utryg ved at skulle fortælle om mine parforholdsproblemer og udfordringer, som jeg ud over det havde. Heldigvis så tog Anita det meget roligt og gav mig god tid og gav mig god tid at forklare tingene for hende. Apropos rigtigt, ikke? Det var fordi det lige skulle lyde rigtigt i mit hoved. Nu kan vi blive ved, ikke? Anita dømte mig ikke. Hun lyttede meget og var meget god til at rose mig, for det jeg turde at sige højt om de ting, jeg havde det svært ved. Og det er jeg bestemt ikke vant til. Nej, jeg er bestemt ikke vant til, at nogen de roser mig så meget, som Anita hun gjorde i perioder. men det må man jo prøve at vende sig lidt til, i hvert fald i den periode, ikke? Det er jo også sådan en ting, jeg har inde i mit hoved. Det er jo ikke fordi, jeg forventer, at alle de opfører sig som skrald over for mig. Men det er så typisk nogle personer, man kender. Og hvis der sker sådan og sådan, så kan man godt regne ud, at der bliver en positiv modtagelse. Men hvis det er nogen, man ikke kender, eller en arbejdskollega, eller et eller andet, eller man bare generelt af en eller anden årsag forventer, at der bliver noget negativt, så bliver jeg altid positivt overrasket, når jeg så ender med at få ros. Det er bare den situation, jeg er i ude på arbejde forresten, men det er en anden snak. Da mine naver havde lagt sig, og Anita var godt inde i mine udfordringer, begyndte opgaverne, og jeg begyndte at forstå, hvad jeg havde at arbejde med. Og jeg blev lige tørstig. Jeg fandt ud af, at jeg er rigtig god til at være forudindtaget. Det er et pænt ord for at være... hvis man ikke ved, hvad det betyder, så er det lidt ligesom at være fordømmende, altså, men ikke sådan fordømmende over nogen, som i, hvad skal man sige, hvis, for eksempel hvis man er racistisk, men mere fordømmende i den forstand, at lad os sige, der er et frugtfad et eller andet sted, og der er nogle bananer, og der er nogle æbler, og der er nogle appelsin, så vil jeg være forudindtaget, hvis nu, og det var herhjemme, lad os nu bare lege det, og jeg prøvede at forudse, hvad min kæreste han ville tage af frugt, og lad os nu sige, at det var en appelsin, som jeg troede, han ville tage. Og så viste det sig, at han gik op og tog en banan i stedet for. Så har jeg været forudindtaget, hvis jeg har sagt til ham, at du tager bare altid appelsiner, og det er for dårligt, fordi det får du for meget mavesyre af, eller hvad det nu kan være. Ikke? Og når han så og har gået op og taget en banan i stedet for, så er det omkring skænderiet, det begynder, fordi at jeg har troet noget om ham, han ikke ville gøre, fordi at den her gang tog han altså ikke en appelsin. Det kan godt være, at han tager en appelsin på et eller andet tidspunkt, men den her gang, der tog han altså et banan eller måske et æble i stedet for en helt anden gang, så måske taget et æble, fordi det var det, der var, ikke? Og jeg tror, I forstår min metafor, ikke? Så det skulle jeg øve mig i ikke at gøre. Jeg skulle øve mig i at sige til mig selv, at det er helt okay, hvis han tager en appelsin. Eller jeg skulle øve mig selv i at sige, ved du hvad, det kan godt være, at han faktisk tager et æble i dag, eller at han måske slet ikke tager nogen af de frugter, der er i den her skål i dag. Altså prøv at være lidt mere åben, ikke? Og lidt mindre forudindtaget. Nå. Og at min kæreste ikke altid reagerede, som jeg regnede med, at han ville gøre. Og størstedelen af gangen viste sig at være positivt. Og det var sådan lidt det, jeg forklarede før.
Altså det var det der med, at hvis vi nu regner med, at han tager en appelsin, og han går hen og tager en pære eller et æble, eller hvad der nu ellers er i den her frugtskål, som ikke er en appelsin, fordi han førhen har taget en appelsin, så er det jo positivt, hvis jeg ikke vil have, at han skulle tage en appelsin. Fordi hvis jeg ikke vil have, at han skulle tage en appelsin, og det irriterede mig, at han tog en appelsin, så vil det jo være negativt, hvis han tog en appelsin, men hvis han nu tog en anden frugt i den her frugtskål, som jeg hellere vil have ham til at tage, eller nu får det jo til at lyde som om, at jeg er sådan lidt regerende over for ham. Det kan også godt være, at jeg er det en gang imellem, det skal jeg ikke kunne sige. Men hovedsagen var i hvert fald, at han så kunne positivt overraske mig ved slet ikke at tage nogen frugter, eller ved at tage en anden frugt end en appelsin, ikke? Nu får jeg det til at handle utrolig meget om frugter, men altså, det er bare sådan for at understrege pointen. Godt, jeg tror I er med. Det åbnede op for en masse gode samtaler mellem min kæreste og jeg, i forhold til, hvad vi forventede af hinanden, og hvad vi hver især gik rundt med begge to. Men det var bestemt heller ikke nemt. Jeg havde meget svært ved at skulle tale med min kæreste om, hvordan jeg havde det, og hvad jeg ønskede anderledes, fordi jeg konstant var bange for, at han skulle blive sur på mig, på grund af det, jeg skulle til at sige til ham, eller på grund af den måde, jeg sagde det på, eller på grund af ordene, jeg ubevidst kom til at bruge. Og altså ligesom det der med altid og ofte, ikke? Det er bedre at sige ofte end altid, fordi hvis du siger altid, så er du mere, så fremstår man mere beskyldende, anklagende, men hvis du siger ofte, så er det bare fordi, det er noget, der sker tit, men det betyder ikke, det er noget, der sker hver gang, for eksempel. Altså det er sådan psykologisk set, så vil jeg sige, at jeg har lært meget og fået mit hoved til at vende sig til mere, ikke? Af den slags, som jeg egentlig også godt vidste i forvejen, men en ting er at vide noget andet, det er også at bruge det. Det skal man lære sig ud, fordi tilmelding kan være svært. Det lykkedes heller ikke lige frem hver gang, ikke at bruge de forkerte ord, eller sige det, jeg gerne vil på en forståelig måde. Og jeg skal virkelig også forberede mig, når jeg skal sige noget. Det kan I også høre på den her tale. Men særligt til min kæreste. Fordi der er særligt det her med, at hvis jeg skal sige noget til ham, så skal det helst være lige ud. Altså nu brugte vi det der eksempel med en appelsin før. Ikke? Lad mig sige det på den her måde. I stedet for og finde et spækbræt, og finde den helt rigtige kniv, og finde et helt perfekt rødløg, eller hvidløg, eller almindelig løg, eller hvad det nu skal være, som skal stå her, og blive hakket, og hakket, og hakket, og hakket, indtil du får lavet din finhakket løg, så i forhold til min kæreste, så er det meget nemmere, at du bare beslutter dig for, at nu tager jeg det her løg, og værsgo, og nu skal det pilles, og det er sagens kerne. Og det jeg prøver at sige med det er, i stedet for at komme helt rundt om alle de her fine detaljer, og nu som det her pæne løg, og skære det meget, meget forsigtigt, altså, så er det bedre, at man bare kommer til sagen, og sagen det er i den her metafor, så er det her løg, som står her, som er et rødløg, eller et hvidløg, eller et hvidløg, eller et rødløg, eller et hvidløg, eller en almindelig løg, det var det, jeg ville have sagt, og det er det, vi skal snakke om i dag. Altså, kom til sagen, ikke, og smid det på bordet, og sige, nu skal vi snakke om det her, og så kan man begynde at sidde og nusse og pus, og det her løg bagefter. Og jeg er rigtig god til at finde alle tingene frem, og forberede min kæreste på, hvad det er, vi skal snakke om, i stedet for at sige, nu har vi bare det her løg, og hvad skal vi gøre ved det-agtigt, eller altså, det kommer an på, hvad det er, man skal snakke om, ikke? Men altså, jeg tror, I forstår nu. Jeg er god til at få brugt metaforer i dag. Nå. Men lige meget, hvor mange gange jeg skulle bruge på at lære at bruge de rigtige, eller de rigtige ord, mente jeg, eller måden at sige tingene på, eller hvor mange gange jeg skulle stamme mig igennem samtalerne, så måtte jeg tage mine skråstreg vores kampe op med min kæreste, fordi hvis jeg ikke gjorde det, så ville jeg aldrig lære at stå inden for de ting, jeg gerne ville, samt at vores forhold aldrig ville gro sammen. Men kun
i højre eller i venstre side af den forholdsplante, vi havde sammen. Og der, det, ja, det er også en metafor. Det betyder, at man skal lære at tale sammen om tingene, lære at gå på kompromis, lære at forklare og stå inden for, hvorfor man gør, som man gør, eller ønsker, eller tænker, eller... Altså, det er mange ting forklaret på en lidt snørklet måde, ikke? Ting som at huske at sige ofte i stedet for altid. Ja, som jeg sagde tidligere, ikke? Blive bedre til at mærke efter, at have en spare med, og altså alle de her ting, ikke? Det har haft en verden til forskel for mig og mit forhold sammen og til min kæreste, og det har Anita uendelig mange gange tak for. Det skal hun have uendelig mange gange tak for, og det kan vi godt sige 3 gange. Anita, du skal have uendelig mange gange tak for din hjælp. Og det har jeg også sagt til 1000 gange. Og jeg ved godt, det er måske underligt for jer andre at høre, men det har virkelig betydet meget. Og det har det. Og jeg skal nok blive ved med at, jeg skal nok holde op med at blive ved med at rose min mentor. Og efter den omgang, så er det blevet tid til at snakke om noget helt andet. For afrundingsvis vil jeg kort fortælle om nogle andre store øjeblikke i år 2022. Og det er bare kort form heldigvis, så vi vil være færdige til jer, der snart skal videre til aftensmaden, eller snart skal ud af døren, eller ja, et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvor I er henne i verden, men eller snart skal I seng. I aften, når jeg laver det her, så lige nu kan jeg kun komme på aftenexempler. Men det kunne lige så godt være om eftermiddagen, hvor man lige skulle finde ud af, at nu skulle man snart ud af døren. Men I må ikke gå endnu, for jeg er ikke færdig nu. Nummer 1. Min fars 60 års. Ja. Min fars 60 års. Hold nu op, det var ærgerligt, det I fyldte med i den tale der. Det var en fest og en krig samtidig. Fordi at der var alle de her mennesker, der skulle inviteres. Og folk kom på 2-3 timers intervaller, og en time for tidligt der til tiden, og så over en time til sidst. Og så var det lige før, der ikke var kage til de sidste, og alle i familien, de hjalp med også at komme ud og ordne mad. Og jeg blev meget irriteret og lettet og det ene og det andet, og det kan slet ikke beskrives. Det var en fantastisk dag, men det var også hårdt at stå for al den mad til 17-16 mennesker. Nummer 2, jeg fandt ud af, at jeg havde taget 12 kilo på siden min maveoperation i oktober 2021. Og så står der, at jeg skal fortælle noget om kuren, der ikke virkede, og tanker om sundhed frem for vægttab. Og det må sørme blive en anden video, fordi det har meget mere med år 2023 at gøre end 2022, så det snakker vi om en anden dag. Nummer 3, jeg blev 24, og jeg holdt fødselsdag for Kenneth og Helena på Enø. Nej, det var så hyggeligt. Og jeg havde min røde blomsterkjole med de der hvide blomster på, for det der mærke, jeg ikke kan huske, hvad hedder, men som har været rigtig dyr, og som jeg er rigtig glad for, dem der med 2 lag. Det var på stranden på Enø med sol, og vi fik dejlig mad, og det var sådan en rigtig, rigtig hyggelig dag. Det var det. Helena blev 25 år, og hun skulle have nogle kanelsmørkager, fordi at der er jo sådan, nu er jeg ikke jyde, men der er jo sådan en regel, der hedder, at når man bliver 25, så skal man have kanel. Og så kan det godt være, at jeg ikke er jyde, men jeg synes nu, det er en meget sjov tradition. Og der er jo noget med, at Helene også har nogle jyder i længere tilbage i familien. Jeg tror, det er hendes mormors forældre, der kom fra Silkeborg, tror jeg. Så derfor så har hun nok hørt om den tradition, og hun fik ikke, eller det havde hun ikke i situationen. Ja, hun troede faktisk bare, at jeg gav hende kanelsmørkager, fordi at jeg som en rigtig god veninde selvfølgelig ved, at min veninde godt kan lide kanel, og det gør jeg, og det gjorde jeg også, så det var også lidt derfor. Og vi har begge to en forkærlighed for småkager og kage og te og hygge, og det er bare dejligt. og derfor så skulle hun også have de her kanelsmørkager. Så det var både for at drille hende og for at tillykkeønske hende, og her er der nogle nye smørkager, som du bare skal prøve, ikke?
Så det var mange ting på en gang. Nummer 5. Jeg havde en stressperiode fra september til november. Ja, nu kom jeg godt nok til at sige fra august. Så, men det kunne måske nok passe, det var slut august. Men nu siger vi fra september, for der var det officielt, ikke? Og det holdt heldigvis op igen. Nummer 6. Jeg oplevede Grøn Koncert for første gang i Næstved, og det var både i Næstved og i det hele taget. Og det var sgu meget sjovt. Der var godt nok mange mennesker, og lige efter corona og det hele, altså Grøn Koncert første gang efter det, ikke? Og første gang jeg skulle til det også, og to forskellige scener og lidt rod hen om aftenen, fordi vi ikke kunne finde hinanden, men jeg fik oplevet stort set alle koncerter, at jeg gerne ville, og det var meget hyggeligt. Og nummer 7, det var min far Erling, der mødte min kærestes forældre første gang til nytår, fordi vi holdt fælles nytår. Hvilket også er første gang, vi har gjort det, så det var også sjovt nok at prøve. Jeg har arbejdet vildt meget med min selvudvikling. Det kan jeg også godt regne ud, og kvæg af min tale og mit forløb og alt det her, ikke? Det har på en måde også noget at gøre med mit 2023, fordi det er jo noget, man tager med sig, men det kan I jo høre hen året og høre i min tale for i næste år. Til næste år, for i år, til næste år-agtigt. Til næste år. Nå, spøg til side videre. Nummer 9, det var, at jeg var med i en ordblindevideo i, der står godt nok i Odense, men det var for at minde mig selv om, at det var på Fyn. Og det lyder lidt tosset, men det er jo fordi, at det er den største by på Fyn. Men det var i Middelfart, lige ud til havnen i Middelfart, der var der nogle lokaler der. Jeg tror, det hed Torvet 1 eller sådan noget i den stil, og der var, ja. Det tror jeg også, jeg har lavet en video om på et tidspunkt. Det kan være, at jeg lige linker den. Det var fedt. Det var fedt. Min første statistopgave, og så lige for ordblindeforeningen. Og ja, jeg håber, at jeg en anden gang kommer til at være statist i noget andet. Ikke nødvendigvis, der har noget med det at gøre, men bare noget, der føles ligesom meningsfuldt. Og den sidste og den tiende. Og til sidst, men ikke mindst, har jeg kunne fejre mine på daværende tidspunkt 2 år som rengøringstekniker. Og skal vi ikke lige give en lille bitte hånd, for at jeg stadig er i faget endnu, og stadig arbejder i Gladsaxe hjempleje, og nu har over 3 års erfaring som rengøringstekniker efter jo endt uddannelse. Hurra! Nå. Vi langt trukker lige slutningen, fordi det er sjovt at holde tale. I år 2022 har det i det hele taget været et skønt, langt og oplevelsesrigt år, som jeg sent vil glemme, og som jeg vil tage alt det, jeg har lært med mig ind i år 2023, og jeg vil arbejde videre på at blive en bedre udgave af mig selv, og huske at mærke efter. Og det er så slut. Well done, og så er der ikke mere at komme efter den hele krone, som det efterhånden kan blive svært at finde. Nå, men tusind tak, fordi I så med i denne udgave af årets nytårsvideo. Første gang i marts. Første gang for første og sidste gang for 2022. Og på min nye telefon, Samsung Galaxy 23S Plus. Tusind tak, fordi I så med. Og kan I nu have et rigtig skønt år 2023, og husk at passe godt på jer selv og hinanden derude. Vi ses i næste uges video. Hej!